Okay, det var virkelig dårlig vinkel. Jeg tror, det var lidt bedre. Velkommen til den her lille video-vlog-agtig. Og jeg laver egentlig den her sådan, video ret sent, fordi at i morgen, der skal jeg altså på Lyngby Stadion og sælge, og det glæder mig så meget til. Så jeg tænkte, at jeg vil sådan tage jer med. Både lige her i aften, klokken er snart 8, så der er ikke så meget aften tilbage. Men hvor at jeg egentlig bare sådan viser jer, hvordan jeg gør, eller hvad jeg skal. Og så selvfølgelig i morgen. Det tænker jeg kunne være ret sjovt. Jeg håber også, I synes, det kunne være rigtig sjovt. Så jeg tænkte, at her i aften, der skal jeg lige få styr på de sidste ting. Lavet lidt flere smykker, bare en lille smule. Og så skal jeg ellers have hele pakket ned i en sådan kasse, så jeg bare kan tage med i morgen. Så det skal vi jo ikke ud i. Kejser, og så skal vi løbe. Okay, så det er en ny dag i dag, og klokken er 12, og jeg er egentlig bare lige på vej ned i Lyngby Storcenter, fordi at jeg lige skal hygge mig dernede et par timer, indtil at jeg skal til at sætte mine stand op. Så der er halvleg lige om lidt, og det glæder jeg mig til. Jeg håber, at der kommer lidt mennesker hernede i standen. Vi har ikke haft det sådan bedste salg indtil videre, så vi håber, at vi kan sælge lidt i halvlegen.